En begivenhed, der for 10 år siden ændrede verden, nemlig angrebet mod USA 11. september 2001. Trods tykke rapporter, der konkluderer, at det var Al-Qaidas flykapringer, der udløste nyere tids mest omfattende terrorangreb, så er der mange, der ikke mener, at have fået sandheden om lige præcis den dag. Blandt andet vil de såkaldte konspirationsteoretikere have forklaret, hvorfor tvillingetårnene styrte sammen, når de egentlig var bygget til at modstå et flyangreb. De vil også gerne vide, hvordan flyet, der ramte forsvarsministeriet Pentagon, kunne gennembore 60 cm armeret beton, og hvorfor flyet, der styrtede ned i Pennsylvania, nærmest blev pulveriseret ved selve nedslaget. Vi har i dag besøgt en af Danmarks førende skeptikere. Tommy Hansen fra Farsø, forfatter til en bog om 11. september. Min bog, den handler om de ubesvarede spørgsmål, som jeg nu stadigvæk efter 10 år sidder tilbage med, ligesom så mange andre mennesker. Tommy Hansen jagter sandheden, for den mener han ikke, at han har fået. Der skulle ligge en Boeing 757, men det gør der ikke, for den er blevet til 10.000 stykker. Hvis så mange arkitekter og ingeniører, de siger, at der er noget galt på den ene side, og den amerikanske regering står på den anden side og siger, at det passer ikke, så kunne jeg godt tænke mig at sætte mig ind i, hvem af dem, der havde ret. Og jagten på sandheden, den fylder. Det har jeg brugt flere timer på hver eneste dag siden 12. september 2001. Det er der ingen tvivl om. Han er langt fra alene med sin skepsis. Overalt i verden sidder tusinder, der ikke køber USA's officielle forklaringer. Søger man eksempelvis på Conspiracy og 9-11, så får man 131 millioner hits. I København sidder Ole Retsbo. Han har også lavet en bog, der modbeviser konspirationsteorierne. Der mangler et modspil, for der er ikke... Konspirationsteorierne hersker næsten uindskrænket på internettet. Der er meget få websider, der ligesom går op mod deres teorier. Og der er jeg altså besluttet for at skrive den her bog, for at man i hvert fald har et sted, hvor man kan få at vide, hvad der er sandt og hvad der er falsk. Og den sandhed vil han gerne give til folk, der søger informationer på internettet. Men der er nogen, han ikke kan overbevise. Jeg tror ikke, jeg kan overbevise Tommy Hansen og den hårde kerne konspirationsteoretiker. Men den bliver ikke købt i Farsø. Konspirationsteorier opstår, fordi der er grundlag for tvivl. Ingen enighed i spørgsmålet om angrebet, heller ikke når man spørger, om de en dag må skrive deres egne bøger om. Hvis man finder ud af, at det amerikanske teknologiske institut har hemmeligholdt oplysninger om, at der var sprængstoffer i tårnene, ja, så tror jeg, jeg bliver nødt til at skrive min bog om. Men det tror jeg ikke vil ske. Om 10 år er historien om 11. september 2001 så blevet omskrevet. Ja. 36% af amerikanerne svarede for et par år siden i en undersøgelse, at det er sandsynligt, at deres egen regering stod bag eller undlod at forhindre 11. september-angrebene.